Så er vi kommet til Iscafé ind i Örkelljunga. Ligger her ud til vej 24, der går igennem byen. Og der kommer en hel del trafik. Og det er jo så noget, man ønsker i det her tilfælde, hvor det er et erhverv. God parkeringsplads og rimelig god strøm af mulige kunder, der passerer forbi her. Huset har været en almindelig villa, der så er blevet konverteret til forretningsejendom i stueetagen. Og så er der en lejlighed indrettet på første sal. Huset er gennemgribende renoveret i 2010 og 2011. Så det meste er nyt og nyrenoveret. Huset er ca. 70 kvadratmeter i stueetagen, plus 50 kvadratmeter stor terrasse på bagsiden. Og så indrettet første sal, hvor der er ca. 35-40 kvadratmeter med skrå vægge. Så man kan både have sin private bolig her og et erhverv. Det behøver ikke nødvendigvis være iscafé. Det kan være, der er også en anden form for virksomhed. Der var pottemager forinden. Og der er masser af plads i rummet her, kælderen under terrassen. Man kan både have udstilling, antikvitetssalg eller kunstudstilling, eller hvad man nu end kan finde på. Ellers så kan man selvfølgelig lave det hele op og bare bruge det som en privat ejendom til beboelse. Grunden er gennemløbet den her hyggelige bæk. Der er meget god fart på. Der løber igennem der. Græsplænen, grunden går helt ned til Stengade, følger hele vejen op på den anden side af åen. Fordi græsplænen på den anden side er også med. 2310 kvadratmeter. Kælderen er ved at blive renoveret. Der bliver lagt nyt trykkeponeret gulv, malet, gipset og klar til brug. Så går vi indenfor.